Jeg tror ikke, at jeg kan sætte ord på, hvor fantastisk det er at møde dem. Det er ubeskriveligt. Hej, Vin. Hej. Goddag. Og tak for livet. Velbekomme. Hvor er jeg glad for at se dig i live. Og har det så godt, som du har. Det er fantastisk. Jeg har det rigtig godt. Hvor er det godt at høre. Hej. Hej, og tak for det. Det var så lidt. Ja. Nej, det synes jeg sgu ikke. Jeg synes, det var meget. Helt fantastisk, at I er der. Ja. Det må jeg sige. Men selvfølgelig. Og hvor er det fantastisk at se, når det så virker. Ja, jo, se, men altså, det er jo dejligt. Ja, det er det. Kunne du overveje selv at blive hjerteløber? Jeg har tilmeldt mig. Så det gjorde jeg på hospitalet.